siger du? Ja, er der ingen, der har set den nu, eller hvad? Overhovedet ikke. Jeg har smidt en seddel på til Lars, og han har heller ikke set buen endnu. Så, Det vil sige, at der er ingen... jeg har ikke set den, og Lars har ikke set den, og nej. Okay. Så væk med den seddel. Så får du bare over. Åh, de her nye knive, de er geniale, mand. Du er bogset, mand, så... Hvor har vi den der... Du vil ikke have den her? Er den stabil, eller hvad? Sindssygt. Det er imponerende. Wow. Ej, det er helt vildt. Det er toeren, det vil sige, det er den mellemste. Ja, det er godt nok imponerende. Hvad er det for? Ej, det er Jeg dejligt. skal få den her. Hold da op. Altså, Det er hold da op, mand. Nej, det er så hårdt, det stop. Det er ikke benstop, vel? Nej. Er det kabelstop? Det er kraftfremme kabler. Det er kabelstop, dog. Nej, shit. Jeg er helt pjattet med kablen. Det er kraftfremme lavet. Kan du godt have det, så ned? Ja, og kom lidt mere Hold da op, mand. Ja, spændt. Altså, det er helt vildt. 60 pund. Jeg skal være en 50 der. Første skud. Nu går det ind og kigger. Og det der er rimelig imponerende. Lige to på den ene yoke. Så var den der. Ja, Hvad siger du til at skyde med den der? jeg fik en hel omdrejning på begge sider. Hvis I kan kigge ud fra det hul der er der spidsen, der går ind, og så har du fanen til højre her. Så fik den en hel omdrejning på højre side. Det vil sige, der og her. Begge. Bang! Bullet hole. Det er anden skud, vi skyder overhovedet med den bue her. Yes. Det er vildt, det her. Hun står den mest aggressive, altså i etteren. Nu står den i etteren. Godt mærke, at den bliver, hvad kan man sige, lidt mere aggressiv trækkone. Stop det samme, umiddelbart, og lige så bundstabil. Der er en forskel. Ingen tvivl om det. Det er en anden bue nu. På ingen måde ubehagelig. Så man kan mærke lige der er forskellen. Den ligger lige til sidst. Der stiger trækkronen. Så fik vi lige skiftet om til modul 3. Eller modul positions 3. Okay, det er sindssygt. Okay. Altså, fra 1 til 3 er der så stor forskel. Nej, hvor er det vildt. Det er vildt, ikke? Den er blød som smør. Den er så stabil. Man fatter det simpelthen ikke. Altså, når man kører fra 1'eren til 3'eren, Ja, det er. så er der altså forskel. Helt vildt, den der. Den er blød hele vejen igennem. Samme ultimativt god stop. Og samme fantastisk trykpunkt. Ja, det er helt vildt behageligt at skyde med. Ja, det er det altså. Men vi skal nok få lavet nogle hastighedstest, hvad det betyder. Ja, det gør vi selvfølgelig. Småt, mand. Jeg er chokeret. Ja, forskellen er så stor. Ja, at du kan gøre det på det samme can. Og det er ikke engang løgn, det de skriver, det der med
Det er 3 forskellige buer. Det ved jeg ikke, om jeg vil sige, men det er i hvert fald 2 forskellige buer, man får ud af en. Den er blød. Og stabil. Smart. Fed bue. Ja, det må man sige. Det var fantastisk. Fed bue.